Okay, enhver leder kender jo den her drøm. En fuldstændig genial strategi, der bare folder sig ud præcis som man havde tænkt sig. Men hvad sker der, når den drøm møder den barske virkelighed? I dag der dykker vi ned i den her ret sjældne lederprofil, som rent faktisk bygger bro over det gab. Ham vi kalder den kommercielle orkestrator. Og ja, her har vi den så. Den famøse kløft. På den ene side har vi den knivskarpe strategi, og på den anden side virkeligheden. Og et eller andet sted midt imellem, der forsvinder energien, og alle de gode intentioner, de dør ligesom. Det er altså et problem, som de fleste ledere kender smerteligt godt. Og det er jo det store paradoks, ikke? Man bruger måneder, måske endda år, på at finpudse den helt perfekte plan. Men i det øjeblik, den skal ud og leve i organisationen, så falder den bare fra hinanden. Hvorfor sker det igen og igen? Svaret ligger næsten altid lige præcis her. I den her kløft. Altså, på den ene side har vi bestyrelseslokalet med de her flotte polerede powerpoints, og på den anden side, der har vi maskinrummet, salg, marketing, drift, som kæmper med den daglige virkelighed. Og det er faldet ned i den kløft, at alt momentum dør. Så, hvordan i alverden bygger man så en bro over den kløft? Jo, det kræver en helt særlig type leder. Ikke en ren strateg, og heller ikke en ren driftsleder, men en slags hybrid, der kan leve i begge verdener på én gang. Og det er lige præcis her, at en profil som Jens Christiansen kommer ind i billedet. Det her citat, det rammer jo hovedet lige på sømmet. De fleste ledere, de bor enten i hvad, altså den store, flotte vision, eller også bor de i hvordan, den daglige drift. Hans speciale er at bygge en motorvej imellem de to, for det er i det her mellemrum, at planer enten lykkes eller dør. Okay, så hvad er en kommerciel orkestrator helt i praksis? Tja, forestil dig en dirigent for et stort orkester. Dirigentens job er jo ikke at spille violin, men at sikre, at violinerne, trommerne og messingblasserne, altså salg, marketing og drift, spiller den samme melodi. Målet er at designe en proces, hvor succes ikke er et heldigt tilfælde, men simpelthen det uundgåelige resultat. Og den slags orkestrering, det sker altså ikke ved ren magi. Overhovedet ikke. Det kræver et system, en model. Så lad os lige se på det A-D-framework, han bruger til at gøre rejsen fra plan til profit helt forudsigelig. Modellen her ser måske vildt simpel ud, men det er faktisk hele den styrke. A, det er en brutalt ærlig analyse af, hvor vi står lige nu. Ingen glansbilleder. B, det er en plan, der er pragmatisk, ikke poetisk. C, det er den benhårde, koordinerede eksektion. Og alt sammen for at nå D, destinationen. Det fjerner alt gætværk og erstatter det med en konkret køreplan. Okay, hans første superkraft, den finder vi i trin B, selve planen. Det handler om evnen til at tage en abstrakt, måske endda lidt rodet, strategi, og så forvandle den til en krystalklar køreplan. Ikke en eller anden tyk rapport, der bare samler støv, men et levende værktøj, der skaber ægte ejerskab i hele organisationen. Og superkraft nummer 2, jamen det er selvfølgelig C, eksekveringen. Hvis den første kraft handler om at tegne kortet, så handler den her om rent faktisk at styre skibet, at få siloer til at tale sammen, at fjerne de uundgåelige forhindringer og at holde dampen oppe, uden at man går ned og detaljestyrer alt. Det er her, papir bliver forvandlet til profit. Okay, en god model og et par superkræfter, det lyder jo alt sammen rigtig fint. Men som enhver leder ved, så er der én ting, der tæller i sidste ende. Show me the numbers. Så lad os se på beviserne, de kolde, hårde resultater fra den virkelige verden. Okay, stop lige op ved det her tal engang. 45% brandkendskab. Fra 0 på bare 1 år. Prøv lige at tænke på, hvad det rent faktisk kræver at bygge en helt ny kategori op fra bunden og opnå det. Det er jo den perfekte storm af en skarp strategi og en nådesløst effektiv eksekvering. Og her ser vi, hvad der sker, når orkestreringen for alvor virker. Det lander direkte på bundlinjen. Over 22% vækst i driftsresultat. Det her det er det ultimative bevis på, at broen mellem strategi og eksekvering ikke bare er en pæn idé. Den er bygget af penge. Og kigger man på tværs, så er mønstret jo krystalklart. Uanset hvad udfordringen er. Om det er at stjæle markedsandele i et marked under pres, at genopleve et brandikon som Gejol, eller at rulle processer ud globalt. Metoden er den samme. Byg broen, orkestrer processen og høst resultaterne. Det er den røde tråd. Resultaterne taler jo fra sig selv. Men lad os lige prøve at kigge bag om dem.
For hvad er det egentlig for en profil, hvilken erfaring og hvilket talent, der gør den her form for orkestrering mulig? Det her, det er jo mere end bare en karrierevej. Det er over et årti inde i maven på den samme store, komplekse maskine, Scandinavian Tobacco Group. Det er her, man lærer at navigere i matrixorganisationer. Ikke teori, men i benhård praksis. Man kan kalde det en masterclass i at få ting til at ske på tværs af landegrænser og afdelinger. Men erfaring er jo kun den ene halvdel af historien, ikke? For hvad nu, hvis man rent faktisk kunne se data på en leders medfødte talenter? Det er præcis det, TT38-testen gør. Den er en slags MR-scanning af en persons naturlige styrker. Lad os se, hvad dataen siger. Og se nu her, hvad dataen afslører. Det er jo hans talent-DNA. Sort på hvidt. Nummer 1. Koordinerende. Nummer 2. Problemløser. Nummer 4. Strategisk. Det her er ikke noget, han har læst i en bog. Det er hans fabriksindstillinger. Det er selve opskriften på en kommerciel orkestrator. Og her kommer det, der måske er det allermest interessante. Se lige sammenhængen her. Hans personlige toptalent, altså hans DNA, er koordinerende. Og hvad er hans stærkeste rolle i et team? Koordinator. Dataen viser jo en perfekt spejling. Hans naturlige talent og hans professionelle funktion er en og samme ting. Det er, hvad man kalder at være i sit S. Så lad os slutte af med et spørgsmål. Et spørgsmål, der går direkte til dig. Tænk lige på den der kløft mellem strategi og virkelighed i din egen organisation. Hvad vil det være værd at have en leder, der ikke bare tegner en bro, men som rent faktisk bygger den og sikrer, at alle kommer sikkert over på den anden side?